Så stort velkommen til alle sammen, og fordi I lige har lyst til at komme her og diskutere, hvordan vi kan få mere vækst på Sjælland, især selvfølgelig her i vores nærområde. Og jeg synes, vi lige skal lave en kort præsentationsrunde af dem, der har taleret, om jeg så må sige, her omkring bordet i aften. Og jeg hedder Vibeke Nørly og stiller op for Venstre, og jeg er selvstændig og har været det i 10 år. Det er en af grundene til at stille op, fordi jeg synes, der er så mange ting, vi kan gøre endnu bedre for de selvstændige og for iværksætterne. I hele taget for vores landbrug og vores erhvervsliv. Så vil du præsentere? Ja, jeg hedder Jesper Ølle Knudsen, og jeg er iværksætter og virksomhedskonsulent i Stevns Erhvervsråd. Så jeg er ikke politisk i dag. Nej. Jeg hedder Sean Littlewood, og jeg er folketingskandidat for Radikale Venstre. Og jeg er folkeskolelærer, men har faktisk været selvstændig i hele 4 måneder engang. Så det vil jeg gerne fortælle mere om på et tidspunkt. Ja. Så, ja. Tak. Jamen, jeg hedder Lars Bennett, og sidder her i dag, fordi jeg er så en af dem, som har været ramt over at have været selvstændig, og coronakrisen kom ind i de problemer, det så kan give, og det gav jo så en små 4 måneder uden at modtage noget for det offentlige, fordi der er så mange problemstillinger i, hvordan kommer man videre i forhold til dagpengesager. Er så kommet videre i forhold til at sidde og arbejde, og det kontanten af dagpenge i dag selv, så man har lidt flere vinkler på det. Så det er min historie i det. Jeg hedder Maja Lysgaard. Jeg er social- og sundhedsassistent til daglig. Prøver på at starte mit eget, men er løbet ind i problemer med Krifa, som vil have over et års dagpenge tilbage, på grund af, at de ikke har oplyst mig om, at jeg ikke må have hjemmeside. Så de har selv sagt ja til, at jeg må være med i deres netværk, men har ikke oplyst mig om, at jeg ikke må have hjemmeside. Så derfor er jeg her. Ja. Jamen, jeg hedder Karl Skov, og jeg er landmand. Og jeg sidder her for at synes, jeg kan se, at der er nogle problemer på den der fødevareklynge, vi har. Det er slagterier, mejerier og landbruget, den sektor der. Og den forrige regering har jo sådan decideret mishandlet den der fødevareklynge ved at skifte ministeren ud den ene gang efter den anden. Og da vi egentlig fik en minister, som vi egentlig kunne bruge, så blev vi jo nødt til at ansætte hende. Så det siger jo lidt om den politik, de har ført. Den har ikke været særlig god. Ja, jeg hedder Anne Kassias. Jeg er her, fordi jeg er iværksætter med min fødevarevirksomhed og har mødt mange hurdler i form af lovgivning, regler, bestemmelser, som gør det vanskeligt at starte en virksomhed inden for fødevarebranchen i hvert fald. Ja. Men tak, og det der er planen her, det er, at vi skal have mulighed for at tale ud, inden vi bliver afbrudt, så selvom I har lyst til lige at svare hurtigt, så skriv lige ned og sådan noget, så folk lige får lov at tale ud, fordi jeg synes tit, at vi går glip af noget i debatter, fordi det bliver for hurtigt, og vi når ikke i dybden med det, og det er ligesom målet med i aften, at vi når hele vejen rundt, så vidt muligt i hvert fald. En af de deltagere, der blandt andet skulle have været her, som jeg har inviteret, det er en kvinde, der hedder Raniana, som kom til mig for over 2 år siden og rigtig gerne ville have et iværksætterkursus, eller uddannelse, som kunne lære at blive iværksætter, fordi hun havde en hel masse drømme om det. Og det jeg så oplevede var, at de her uddannelsesforløb, jeg gerne ville køre, det var faktisk ikke rigtig muligt at få nok på, fordi at jobcentrene lokalt afviste iværksætterne, når de kom. Med den begrundelse, at det var mere sikkert at være lønmodtager, og det er det også i et vist omfang. Men Raniana kontaktede mig så her i sidste uge, og er stadigvæk ledig efter 2 år. Selvom vi dengang for eksempel søgte om, at hun skulle på kursus, og vi klagede til beskæftigelsesministeren. Vi gik egentlig hele vejen, men fik ikke noget resultat af det. Og her 2 år efter har hun så stadigvæk ikke kommet job inden for sit fagområde. Og nu vil hun så faktisk forlade Danmark. Og så synes jeg jo, at vi går glip af noget ekspertise og noget gejst og sådan noget, hvis det er, at vi ikke hjælper vores iværksættere i gang. Så det er i hvert fald et af de punkter, jeg har haft som sådan en virkelig irritation, at man ikke kan få lov at få den uddannelse, fordi det er mere sikkert at være
lønmodtager. Og jeg troede faktisk i mange år, at man var ret godt sikret, når man var lønmodtager, eller når man som iværksætter gik i gang, og man måske alligevel ikke lykkedes med det. Og det har så bare vist sig, at det ikke er tilfældet. Så det er i hvert fald en af de problematikker, jeg gerne vil diskutere her i aften. Jeg vil godt tænke mig at starte med dig, Jens, for hvis vi skal være iværksætteri her, hvad skal vi så gøre? Hvad har du at gode idéer? Jamen, hvis nu starter i den anden ende, hvad kunne så motivere flere til at starte op? Man kunne sætte iværksætteri på skoleskemaet i folkeskolerne. Det er relativt ufarligt, og det kunne give opmærksomhed på, at det er en mulighed for flere. Og idéerne kunne få lov til at udvikle sig fra en tidlig alder. Det kunne være spændende at se, hvad det kunne føre med sig. Jeg ved, at man gør det i Sverige, og blandt andet det har været med til at øge iværksætterrammerne. Det synes jeg er umiddelbart god. Hvad siger du fra de radikale? Jamen, de radikale er enige, og har faktisk ønsket at gøre det siden 2009, tror jeg. Og jeg vil sige, at folkeskolereformen giver nogle mulighed for at lige netop at dyrke iværksætteri i skolen. Der er meget fleksibilitet i en skolereform, så det er noget, man kan begynde at arbejde med allerede der. Få børn til at tænke selvstændigt, bruge nogle ting af, lære, hvordan virksomhed fungerer, lære, hvad det vil sige at være selvstændig. Så ja, jeg synes, det er rigtig godt. Ja. Hvis du skal give et bud, hvad skal du gøre for at få mere iværksætteri? Jeg tænker sådan lidt overordnet med i forbindelse med vores politik i det, vi ønsker grøn omstilling. Jeg ser nogle potentialer i den grønne omstilling i energisektoren, klimasektoren, miljøsektoren. Og vi skal støtte initiativer, som giver mulighed for iværksættere at slå til, og f.eks. dyrkning af biobrændsel inden for landbrug. Det kunne være små teknologiske virksomheder, der opstår omkring affaldsbehandling, omkring vindturbinindustri osv. Så vi ser det kæmpe potentiale inden for den grønne omstilling. Det tror jeg, at vi i hvert fald i Venstre også har gode muligheder for, men vi går ikke ind for, at man ligesom skal favorisere den ene gruppe frem for den anden. Vi mener, at det må være et frit valg, hvad man vælger. Også eksempelvis inden for landbruget, om man vil dyrke konventionelt landbrug, eller om man vil dyrke økologisk. Det skal ikke være per lov, man ligesom bliver tvunget til det. Det skal være et frit valg. Hvis jeg lige må kommentere det. Inden for økologi, som jeg ikke nævnte, men egentlig også mener, at vi burde støtte op omkring, så tænker jeg, at man kan altid tippe, kan man sige, man kan gøre det muligt for, man kan give nogle fordele til landmænd, der vil dyrke økologi. Man kan give nogle fordele til virksomheder, der gerne vil etablere økologisk virksomhed. Det er en form for statsstøtte, det indrømmer jeg. Men hvis man vil have rent miljø, bedre klima, med sund kost, så er det måske en god idé alligevel. Ja, der er jeg altså ikke helt enig. Nej. Jeg tror i hvert fald ikke på statsstøtte den vej rundt. Ja, du får lov lige at holde øjeblik, Nikolaj. Og det er simpelthen fordi, at jeg tror meget på, at det skal være det frie valg. Og jeg synes ikke, man skal lave konkurrenceforvridende virksomhed, hvor man tilgodeser nogen frem for nogle andre. Og vi har jo nogle undersøgelser nu, der blandt andet viser, at økologi jo ikke nødvendigvis giver så meget ekstra. Men lad den lige hænge i luften et øjeblik. Ja. Jeg vil godt tænke mig at høre nogle af andre om bordet her, hvis vi skal have mere iværksætteri. Hvad vil du mene? Hvordan kan vi bedst fremme det? Jamen, jeg ved ikke, altså når man sidder og kigger på de ting, der sker, og egne oplevelser, kan man sige, jamen så er den store udfordring, det er, at du kan komme med en brandgod idé, man kan komme med forretningsplaner, man kan komme med hvad som helst, og så bliver man ramt af en økonomisk hammer, fordi at hvis du ikke selv har det hele med, så kommer du bare ikke med. Altså der er ikke nogen muligheder for at starte en virksomhed, hvis du ikke har det finansielle med selv. Og det stopper jo rigtig mange. Og nu i nok den situation, du kommer med, men også hvad jeg oplever i dagligdagen, når man sidder og snakker med folk, der godt kunne tænke sig at gå i gang med et eller andet, jamen så er det det økonomiske, der gør slår det væk. Det behøver ikke at være, at man ikke kan gå ned og låne penge i banken, fordi der er mange, som sidder og udvikler en eller anden teknik. Der er mange IT-folk, som arbejder på det her. Men en ting til egentlig at kunne få ro nok om sig, til bare at kunne komme i gang, uden at man skal pålægges, hvad vi nu sidder i dagligdagen og pålægger folk, i forhold til at kunne fortsætte med at få sin dagpenge, eller fortsætte med at få sin kontanthjælp. Der bliver så sat så meget administrativt ind på. Så hvis man lige pludselig tager chancen og siger, okay, nu gør jeg et eller andet, og går i gang, men vi ved, at det tager 6-12 måneder måske, før man har skabt et eller andet,
jamen så er vi nødt til at gå ind og sige, for det øjeblik, du trykker på knappen, der har et momsnummer, så er du ude af systemet inden for 6 uger, så kan vi ikke hjælpe dig mere. Og det er der jo ikke nogen, der tør, fordi man har som ikke bruger til det. Så man er nødt til at have fundet en eller anden vej, hvor man kan sige, hvordan kan vi støtte. Man har haft det før, og det kan godt være, at man skulle overveje igen den her 78-års regel, hvor man kunne gå ind og sige, jamen, i hvert fald for dagpengemodtagerne, at man kunne få noget supplerende undervejs, mens man får bygget sin virksomhed op. Ja, det er også lidt skulle støtte måske, men igen, vi vil godt have gang i julen, så er vi også nødt til at putte nogle penge på en eller anden måde. Og der tror jeg, der ligger en stor udfordring for i hvert fald at få startet små virksomheder op i det. Så der tror jeg, man skulle kigge på. Det giver jeg ret i. Fordi at de regler, som der er nogle stunder, er så firkantede. Så man kan ikke få lov til at tænke ud af boksen. Man kan ikke få lov til at gøre noget andet. Jeg kom efter det år, jeg havde været med i deres netværk, så kom jeg tilbage til mig og ville godt prøve at være selvstændig som bibeskæftigelse. Det jeg lagde frem for dem, hvad jeg godt ville, det kunne ikke kombineres med et almindeligt arbejde. Men nu er jeg jo social- og sundhedsassistent, så jeg har jo ikke i gåsøjne et almindeligt arbejde. Jeg arbejder jo i weekender, og det vil sige, at jeg har fridage på andre dage. Og der var det, at jeg havde lavet min virksomhed, så det var, at det ramte på de tidspunkter. Men det kunne ikke lade sig gøre. Jeg vil også gerne hjælpe de ældre mennesker, fordi når det er, at de skal have NemID og digital signatur og alt det andet, det er en by i Rusland for mange af dem. Det kunne heller ikke lade sig gøre, fordi de siger, at det skal du gøre i dagtimerne. Nej, det er lige præcis det, at I har lavet lovgivningen om, at man ikke behøver at gøre det i dagtimerne. Man kan gøre det stort set 24/7, kan man gå ind på borgerservice, man kan gå på banker, man kan gøre det hele. Og det fik jeg nej til, at det kunne ikke lade sig gøre. Så man skal kigge på, hvad er den enkelte idé, hvad er det lige præcis, der er her, og lade være med at tænke firkant og sige, det kan ikke lade sig gøre. Fordi vi har idéerne, så selvfølgelig kan det lade sig gøre. Vi har jo selv tænkt igennem, hvordan kan det hænge sammen. Ja. Det er jeg sådan set enig i hvert fald fra Venstres side. Altså det der med, at man selv ligesom får lov at planlægge, hvad man gerne vil med sit liv og så videre. Hvis man selv kan forsørge sig, så skal man have mulighed for det. Og min personlige holdning er, at der er ikke den store forskel på, at man bruger al sin tid på at søge job, eller man bruger al sin tid på at starte nye virksomheder. Og på et eller andet tidspunkt lykkes det enten at få et job, eller at blive selvforsørgende i egen virksomhed. Og der burde ikke være en stor forskel på det. Altså nu vil jeg så lige supplere. Vi har skattevæsenet, de går ind og kontrollerer os i hoved og i det sted. Man kunne sagtens gøre det, at når det er, at man kommer og søger om selvstændig beskæftigelse. Jamen fint, vi vil gerne se dine bankudskrifter for hver måned. Hvad har du fået ind af lønindtægter ved din virksomhed? Altså jeg har ikke noget skjult, jeg vil hellere gerne vise det frem. Sådan så det er, at man siger, jamen det er ærligt og redeligt. Vi kan godt støtte dig, at du får lov til at være selvstændig som bibeskæftigelse. Der skal ikke så meget til, fordi skattevæsenet kontrollerer os alligevel. Men der er ingen, der stoler på, hvad det er, man kommer med, sådan når det er, at de siger, jamen du skulle bare lytte efter. Men når man ikke får nogle oplysningerne, som man burde få. Det lyder i hvert fald som, det kunne være en idé med noget tidsbegrænset indsats, altså, så man havde en mulighed for at få noget op at køre. Det er han vil have, for at blive selvstændig og klare sig selv. Og det kunne være en måde at gøre det på. Nu kan jeg selvfølgelig ikke, men ideen er meget tiltalende, synes jeg. Fordi I råber, vi skal have gang i hjulene, vi skal have gang i det selvstændige, vi skal have gang i dem der virkelig hiver det hele frem. I bremser os fandme med jeres lovgivning, der siger, det må ikke, og det må ikke, og det må ikke. Jeg synes, den anden store problemstilling omkring det er, at når man tvinger folk, der i virkeligheden gerne vil være selvstændige, til at søge job, så belaster de jo private arbejdsgivere, som skal sidde og læse nogle ansøgninger, og måske endda have folk til samtale, som reelt overhovedet ikke er interesseret i stillingen. Altså, det er jo spild af ressourcer fra alle sider. Man risikerer måske endda at ansætte en, som i virkeligheden drømmer om noget andet. Og så hænger man jo på opsigelsesvarsler og på alt andet bagefter. Ikke? Der er et eller andet, der ikke helt spiller det her. Men jeg kan jo godt tænke mig at høre Karl, hvis vi skal sådan mere gang i væksten og flere iværksættere, har du nogle gode bud på det? Ja, det skal være populært og tjene penge i Danmark og rave op over. Det gør ikke noget, at der er nogen, der tjener penge. Det er jo det, der driver dem, der gerne vil være iværksætter. Det er jo
det er jo rigdom, og så passionen for det, de sætter i gang. Så jeg synes, det skal være legitimt at stikke hovedet op en gang, og så sige, her er jeg, og det går godt. Altså, det synes jeg. Ja. Og inden for mit eget erhverv, hele byråkratiet og med at komme i gang med for eksempel at bygge en stald og sådan noget, det skal smidiggøres, og så vores miljølovgivning, den skal nytænkes, fordi det er normtal og sådan nogle tal, de har regnet ud inden for København, hvordan det hænger sammen. Men så når vi går ud og måler vores drikkevand for eksempel, så er der ikke noget. Og det kunne jeg da godt tænke mig, men så sagde jeg, okay, hvis du ikke lavede noget ud i drikkevand, så har du ikke noget udvaskning, så må du selvfølgelig gerne gøde noget mere, fordi det er jo bruger planterne. Altså sådan en nytænkning af tingene. Ja. Og så er jeg fuldstændig lodret uenig om, at vi skal støtte økologi. Økologi, det er en udmærket niche for de få. Men hvis vi skal løfte fattigdommen i tredje verden, og den middelstandsfremgang, der er i Asien og i Afrika og sådan noget, hvis vi skal have den ud af det, så har økologi ingen gang på jorden. Den har den måske i Danmark og på Stævns og på Sjælland, men den har det ikke i verden som helhed. Det er en niche, som den rige forbruger kan købe, hvis de har lyst til det. Og så skal den nok også komme. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Jeg tænker i hvert fald selv omkring landbruget, at altså jeg har selv født og opvokset på landet, og jeg er meget, meget stolt af dansk landbrug, og vi kan sætte dansk mad på bordet. Jeg synes, det er deprimerende et eller andet sted, at vi ikke laver korn, der er godt nok til, at vi kan få vores eget brød, andet end vi er nødt til at hive det hjem fra udlandet. Og så hiver vi soja herop i store mængder for at fodre svinene og hvad ved jeg, så de får, hvad de skal have proteiner. Og det hænger jo slet ikke sammen, fordi soja er også et højallergiprodukt, og vi har i forvejen rigtig mange børn med allergier og voksne for den sags skyld. Så det med at hive et højallergiprodukt ind i vores land, som ikke normalt ville være, det synes jeg i hvert fald også er problematisk. Så, og jeg er helt enig med Karl i forhold til den tredje verden. Jeg kan se en kæmpe overbefolkning og sult alle vegne, hungersnød, og hvis vi skal nå at producere nok til dem, så tror jeg også meget på, at det er det konventionelle landbrug, hvor vi virkelig kan producere og være konkurrencedygtige i forhold til vores omverden. Jeg ved ikke, hvad du tænker. Ja, jeg tænker, at der er to aspekter i det her. Det er eksportaspekten, altså vi vil gerne eksportere nogle varer og tjene penge på det. Økologisk eller ikke økologisk. Og så er det et spørgsmål om, at danskerne ønsker sig. Og jeg tror, der er en del danskere, der ønsker, at de kan få økologisk varer til billigere pris. Og det kan godt være, at du betragter det som en niche-produktion. Men det gør ikke noget. Man kan have begge dele. Jeg kan ikke sige, hvorfor den ene skal udelukke den anden. Jeg ønsker bare, at vi vægter økologi lidt mere og giver lidt bedre vilkår til økologisk landbrug. Jeg tror, der er også nogle fordele ved økologisk landbrug, der rækker ud over det sundhedsmæssige. For eksempel i forhold til, hvor meget vi forurener i jorden, og hvor meget vi forurener vandet. Og det bliver vi også nødt til at tænke. Så det er et samlet regnskab at kigge på. Men samtidig så anerkender jeg, at vi har brug for eksport. Og eksport af dansk svinekød og andre råvarer, det er også vigtigt. Så det er min holdning til det. Jo, men jeg anerkender måske nok ikke helt, at økologi er så rent, som I går tror. Der bliver brugt nogle andre stoffer, altså de skal køre mere med traktoren. Og nu i dag, der kan vi jo måle alt. Ja. Og når vi får et plantbeskyttelsesmiddel frigivet, så er det jo målet at tjekke. Og jeg tror bare ikke, at vi kommer udenom, at de her moderne værktøjer, som den moderne verden, moderne mennesker skal have for, at vi har den levestandard, vi har. Men vi skal jo huske, for 50 år siden, så var alt andet stort set økologisk. Hvad er der sket i de 50 år? Der er sket en folkevandring fra landbruget ind til byer. Det har frigivet en hel masse ressourcer, som egentlig gør, at vi har den levestandard i Danmark, som vi har. Og vi går ind i landbruget og bidrager meget mere. Jeg har et eksempel. For et års tid siden, der var jeg atomsproducent. Det er sådan et brand, man har, sådan, og prisen skal lidt mere plads, og de skal have den, og der er tilbageholdelsesfristerne lige dobbelt så lange. Så er der Rema 1000 og Dansk Supermarked, der sagde, at nu skal vi ikke bruge ret meget af det, så vi skal lige 70% ned af det. Og
så skal søerne i øvrigt stå løse i farstand. Det kræver jo så, at jeg skal ud og investere 10 millioner. Det har jeg ikke rigtig lyst til. Uden sikkerhed for, at de vil blive ved med at aftage det der antoniuskød. Så nu eksporterer jeg 700 patgris til Polen hver uge. Og det svarer til 15 af de arbejdspladser, der blev fyret nede i Ringsted, der blev ud af landet. Det synes jeg, der er bare en ærgerligt eller et paradoks. Og nu kan jeg så høre, at en anden kollega, han valgte så at lægge op, så han kunne blive ved med at være i Antonius. Nu er Dansk Supermarked og Føtex lige sagt, at nu sænker vi produktionen yderligere, fordi vi skal ikke bruge så meget. Han er ude at bruge pengene. Og hvad gør de? De laver deres private labels. Og det vil sige, at der står Eløkke Mælk eller et eller andet neutralt, men de laver deres eget brand. Og så kører de ned til slagterierne i Polen, og så kører de billige kød, og så putter de det i, og så kommer de tilbage igen. Det er da fuldstændig tosset. Det synes jeg. Det må jeg lade. Ja. Det vil jeg også generelt i. Jeg ved ikke, hvad du tænker omkring det. At man bliver nødt til at importere noget, altså eksportere vores eget og importere noget, der måske endda er dårligere og ikke behandlet lige så godt som herhjemme. Altså kødet fra Polen og den kan importere kød fra, det er udmærket kød. Vi skal ikke gøre os bedre, end det er. Men altså, der er en konkurrencefordel ved at producere slagsvin i Polen og i Tyskland på 127 kroner per stykke. Ja. Og det gør, at det bliver købt dernede. Ja, og sådan er det. Ja. Altså det er flere arbejde, altså det er arbejdsmarkedsvilkår, og det er det indre marked, og sådan er det. Jo, det er det, jeg siger. Ja. I politikere, I bør altså måske kigge på rammevilkårene, og se, at noget kan gøre. Ja, rammevilkårene skal være bedre. Ja. Ja. Men hvor er det, hvis jeg må spørge, hvilken parametre udkonkurrerer polske slagterier de danske? Ja, men det er mange parametre. Ja, så skulle jeg jo hente en ekspert ind. Ja. Så kunne jeg få det kunne være noget, du mærkede på selv, hvad tænker jeg? Nej, men det er jo, altså, de her stramninger der, det er jo noget, der kommer sådan over de sidste 10-15 år, ikke? Så er det jo rykket mere fra, at vi kan sige, at jeg kan bedre lave nogle arbejdspladser på grund af dyrelighed ved at have smågris og søer, ikke? Det gør ikke så meget jord, og så ryger de jo så ud af landet. Og eksporten har stiger med 1 million om året, det har gjort de sidste mange år. Og jeg har altid tænkt, hvorfor gør man det, det er for dumt. Men det gør man, der er bare ikke nogen, der gør noget for at ændre det. Og hvis der ikke er nogen, der gør noget, så dør det, og så har vi bare ikke det segment i vores samfund, og så skal vi finde noget andet, og det gør vi måske nok også, men det er jo så det her. Ja. Jeg bliver nødt til at tykke på den der, det må jeg sige. Ja. Det er også meget info til lige at få, men det er virkelig væsentligt, fordi dansk landbrug er i en stor krise, og vi har sådan et brug for, at der bliver fokus på det, og at vi får talt det op og får talt om det, fordi dansk landbrug bliver også nogle gange skoset for alt muligt, som faktisk ikke er rigtigt. Der er lige faldet en dom i Jylland blandt andet, som netop viser, at det faktisk ikke har været dansk landbrug, der har forurenet en masse steder, som det var blevet beskyldt for. Ja. Og det er jo en dom, som dansk landbrug i hvert fald er rigtig glad for, at man ligesom bliver frikendt for en masse skyld, som man ikke havde. Ja. Så nu bliver det lidt mere fair vilkår forhåbentlig. Ja, problemet er bare den måde, lovgivningen var formuleret, ikke? Så det vil man så lave om på. Men jeg tænker, at måske landbruget også, jeg ved ikke, hvor hurtigt landbruget kan stille om nogle gange. Altså virksomheder har også, nogle virksomheder kan omstille sig forholdsvis hurtigt. Det kunne være, at der er nogle problematikker i omstillingen i forhold til landbruget, som gør det vanskeligt. Altså, for eksempel, hvis man skal investere rigtig meget i at få nedbringe forurening med gylle og andre ting. Det kan være nogle rigtig store udgifter forbundet med det, men de regler mange gange gælder for alle europæiske virksomheder. Vi er mange gange underlagt det europæiske lovgivning i forhold til miljølovgivning. Så nede i Polen skal de også indrette sig. Jo, det har du ret i. De giver 10% hver gang igen. Altså, det er sådan lidt det. Okay, så er vi inde på sagens kerne, at der måske er noget i forhold til skatter og afgifter. Ja, jeg tror ikke så meget skatter og afgifter. Det er sådan mere, altså,
Tyskland, der må du gøde marken efter planternes behov, ikke? Og så har du lige pludselig 12% protein i korn i stedet for, at har 7, ikke? Og det protein, det skal du så købe i form af sojaskov, hvor det bliver dyrket i den sydamerikanske regnskov, og det er ikke særlig glad, hvor de fælder den heller, ikke? Altså, Men som, der er jo paradokser i det. Ja, det er det. Men jeg tror også, det er meget svært at sammenligne Danmark med Tyskland, nemlig fordi tyskerne handler deres vand langt nede i jorden. Og vi har overfladesvand i Danmark, meget af det. Og jeg tror, det er en af grunden til, det, at man har så stramme regulering omkring forurening. Altså gødning og pesticider og andre ting. Fordi vores vand er et utroligt værdifuldt ressource, at sige det på den måde. Og derfor skal vi værne om det på en helt anden måde, end man skal i Tyskland. Det er ikke sikkert. Nej, det tror jeg ikke. Det er rigtigt. Hvis du går ind på Geos hjemmeside, kan du læse om det der med, hvordan man henter vand op i Danmark, kontra hvordan man henter vand op i Tyskland. Men det er stadig en væsentlig ressource, altså den burde være en menneskeret, uanset men det er nærmere for at rene i Danmark, end det er i Tyskland, det er det, jeg mener. Fordi man skal længere ned igennem grundfældet, og så ned igennem for at hente vand. Men i Danmark, så ligger det her på lærer og kridt og kalk, og det er ikke så langt under overfladen. Det er jo lærerlærer, der beskytter. Ja. Og det er jo... Men det kommer an på, hvem du spørger, men der kommer revne i det jo. Og så siver de her giftstoffer ned i vandet. Ja. Det er det, man frygter. Og det er derfor, man gerne vil regulere det i et vist omfang. Men faktum er i hvert fald, at vi har reguleret alt for stramt i Danmark i forhold til EU-reguleringen. Den lovgivning, der er der. Der har vi reguleret alt for stramt i Danmark. Og så har der været nogle oversættelsesfejl til lige, som har gjort, at det ikke bare var én zone, men det blev oversat med flere zoner, og det gør, at det ikke er tæt på åen, eller vandløbet, men endnu længere fra, end det egentlig skulle have været. Og der er så heller ikke kommet nogen kompensation til landmændene for det. Og der havde vi for eksempel håbet i Venstre, at man allerede her i år ville have haft indført noget, som man har vedtaget til næste år, at man vil gødske mere. Og det havde vi håbet kom i år, fordi det kunne have betydet en milliard ekstra i indtjening til dansk landbrug. Det ville jo have været dejligt, når der er sådan en krise. Men der er også forskel på, om det er drikkevand, eller om det er vand i jorden og søer. Det er rigtigt. Det er enig. Helt sikkert. Og jeg vil sige, jeg går da ikke for, at vi skal have rent drikkevand i Danmark. Det gør jeg. Altså, der er vi ikke noget, der er vi ikke uenige. Nej. Det er godt. Nej, jeg tror også, at det, der nogle gange sker, er, at dansk landbrug ligesom bliver beskyldt for, at de bare vil have profit, men den oplevelse, jeg har i hvert fald af danske landmænd, er, at de er et meget stolt folkefærd, som virkelig gør sig umage med at både gøre det bedste for deres dyr og deres afgrøder, men også at opfylde den lovgivning, der nogle gange er. Det er altid en afvejning mellem flere hensyn. Og det er at finde den rette balance, det er det, der handler om. Jo, det er det med trafikhastighed på motorvejen. Altså, vi ved jo godt, hvis du sætter op på 140, så dør der flere. Men altså 4 steder skal også for langsomt. Men fint, så synes jeg, vi skal springe til fødevareindustrien. Industri og iværksætteri. Fordi hvis vi går tilbage til det, som du lavede ud med, det var iværksætteri i vores land, så er vores lovgivning jo nok et resultat af historien, at vi har i mange år haft industrisamfund, hvor man satte på store virksomheder, og så skulle arbejdsstyrken uddannes til stort set at være medarbejdere i de der industrier, eller i hvert fald meget store virksomheder. Det har ikke været, det har jo ikke været aktuelt at være iværksætter i det omfang, som det er lige i øjeblikket, for der er jeg er selv repræsentant for det der overskud af medarbejdere, som der findes i vores land, som der har svært ved at komme ind på arbejdsmarkedet. Jeg blev iværksætter, da jeg var 65 år. Okay. Og det var nærmest fordi, at jeg ikke kunne få noget andet, og jeg havde ikke lyst til at skulle være arbejdsløs eller kontanthjælpsmodtager eller noget andet på det tidspunkt i mit liv. Jeg er for dyr og omskole, og jeg synes egentlig også, det er temmelig tåbeligt, at jeg igennem hele mit arbejdsliv har opbygget en stor viden inden for et felt, der er bare ikke længere brug for den. Og de kompetencer, som jeg i øvrigt har tilegnet mig igennem mit liv, dem har jeg papir på. Så jeg kan ikke gå ud på det gængse arbejdsmarked og søge mig en stilling i konkurrence med de yngre generationer, som har de uddannelser, som er højaktuelle. Så jeg så faktisk rent udsagt ikke andre muligheder end at blive iværksætter. Og så skal jeg nok love for, at jeg fandt ud af, at som iværksætter,
så er man jo restløs, som I siger. Men nu har jeg ikke behov for barselsorlov. Men altså med hensyn til sygeforsikring og med hensyn til dagpengeforsikring, der er man på herrens mark, rent ud sagt. Hvis ikke man øjeblikkeligt får en indtægt, som kan danne baggrund for en dagpengeudbetaling, hvis man lukker sin virksomhed, så får man ingenting. Så får man 0 kroner. Hvor længe skal man være i gang, før man kan få? Jamen, ja, jeg ved det ikke, fordi jeg har holdt skruen i vandet. Ja. Og jeg har jo så også, altså det er jo ikke jeg var det hele, for jeg er jo repræsentant for en aldersgruppe, som det vil være rigtig, rigtig godt at sørge lidt for som iværksætter. Ja. Jeg har jo ikke nogen børn, jeg skal forsørge mere. Jeg har frivilligt i mit hus, så jeg har været så heldig, så jeg kunne tage et lån i banken og til at spæde til den daglige økonomi for at få tingene til at køre rundt. Så jeg har ikke været nede at vende. Men jeg tror da nok, at hvis jeg lukkede i dag, så fik jeg ikke nogen dagpenge. Så var jeg henvist til at realisere alt alt hvad jeg ejede alle, og så melde mig under fanerne nede på jobcenteret. Fordi jeg er for gammel til, at man kan omskole mig. Det ville være super godt, hvis vi havde en lovgivning, som der understøttede den her. Det som man i snart generationer har kaldt for det grå guld, og der er jo rigtig mange, som ikke føler sig særlig forgyldte, mildt sagt. Men vi udgør jo en ressource, fordi at vi har livserfaring. Vi har også nogle af os startet noget op, som vi ikke har lyst til at drikke op i rødvin, men det der sætte et eller andet i gang. Altså jeg har arbejdet hele mit liv, så jeg har lyst til at lave noget. Jeg har ikke lyst til at lade mig pensionere, eller sidde og fordrive tiden nede i jobcenteret med at lave endeløse jobansøgninger, eller komme på kursus i truckcertifikat, eller sådan noget. Hvad de nu vil tilbyde sådan en som mig. Ja. Så vores samfund skal give os til at værdsætte iværksætterne, i stedet for at trymme dem, sådan som vi bliver lige i øjeblikket. Og så var jeg jo, med den viden, jeg nu havde, så kunne jeg se mig selv inden for fødevarebranchen, både fordi, at jeg har arbejdet med daglig mad i hele mit liv, ikke? Men også fordi, jeg havde viden om grønne ting, planter, vækster, urter. Så jeg kastede mig jo ud i fødevareproduktion, og så får man godt nok bank, når man er en lille virksomhed. Fordi at vores lovgivning er skruet sådan sammen, at dem, der betaler for Fødevarestyrelsens kontroller, det er producenterne. Alle, der handler med fødevarer, eller producerer, eller forarbejder, eller importerer fødevarer, bliver kontrolleret, men dem, der skal betale hele gildet, det er producenterne. Og det er meget muligt, at de ikke opkræver mere, end de bruger. Det har jeg faktisk på fornemmelsen, at de skal have det til at hvile i sig selv. Men det vil sige, at en fødevarekontrollant, som har en meget lav uddannelse, kommer ud i virksomhederne og kontrollerer. Jeg kritiserer ikke deres arbejde, men jeg siger bare, at det koster i år, altså 2032, altså 508 kroner for hvert påbegyndt kvarter, der er kontrol. Så det er dig, der betaler for kontrollen? Jeg betaler for kontrollen, okay, men hvad skal vi sige, alle de herude, som ikke har nogen fødevareproduktion, de betaler ikke kontrol. Nej. Netto, dem der ikke har. Hvis man har som hobbymenu, så har man en slagtafdeling, de laver sådan nogle produkter, som de så skal betale noget for, går jeg ud fra. Ja. Men altså, hvis ikke man har produktion, man kun har salg, videre salg, så betaler man ikke noget i gebyr. Så det er producenterne, der skal betale det hele. Så det er næsten med det samme at kvæle småproducenter, som gerne vil lave varer til videre salg. Jeg må gerne producere under bagatelgrænsen, som er, jeg tror det er 50.000 om året eller sådan noget. Og så sælge det i vejbåd. Okay. Men jeg må ikke sælge det, jeg må ikke lave det, så jeg kan leve af det. Så skal jeg registreres. Det er helt okay, jeg skal registreres. Jeg synes bare, det er urimeligt, at det er producenterne, der skal betale hele gilden for den fødevarekontrol, der er i vores land. Fødevarekontrollen er super god, når vi skal beskytte vores eksport,
for en streng fødevarekontrol, den gør også, at vores aftager i udlandet, de kan være sikre på, at de får fødevarer af høj standard. Ja. Ikke sikkert høj kvalitet, men høj standard, fødevaresikkerhedsmæssigt. Ja. Men når man så kommer ned på iværksætterplanen, så er det en tung byrde. Det første år, jeg havde fødevarekontrol i mit 12 kvadratmeter store køkken til en omsætning, ikke et overskud, men en omsætning på 100.000 kroner, der gav jeg 6.000 i fødevarekontrol. Ja. Det er helt horribelt. Ja. Så der er noget, der burde lempes. Det ville være meget nemmere for mig at kontakte nogle fødevareproducenter i udlandet, importere deres varer og give mig til at sælge dem. Men det har ikke så meget at gøre med danske arbejdspladser at gøre. Det eneste, der kommer ud af det, det er jo, at jeg kan opretholde en indtægt på andres produkter, men det ødelægger jo produktionen herhjemme. Og det er i hvert fald ikke i god trit med økologitanken. Jeg har lagt min lille 5 hektar ejendom om til økologisk jord, så de urter, jeg høster, er statsanerkendte økologiske. Men det ville jeg overhovedet aldrig nogensinde begynde at råde med fremmede lande og deres lovgivning inden for økologi. Vi har ikke nogen garanti for, at deres fødevarelovgivning er lige så stræk som vores er herhjemme. Så jeg vil ikke... sådan samfundsmæssigt set, så synes jeg ikke, at løsningen for mig eller nogen anden var at blive iværksætter bare ved at importere andre folks eller andre landes varer og så sælge dem til danskerne. Men det er jo et meget konkret forslag, du har til en lovændring, at man i hvert fald ikke ligestiller bittesmå producenter med de store. Ja, det er det. Og det er... Altså nu har jeg jo haft fødevarekontrol nogle gange. Det er sådan... det ændrer jo ikke særlig meget. Jeg skal kunne bevise over for Fødevarestyrelsen, at jeg opfylder lovgivningen. Det kan simpelthen også være svært nok. Fordi for at de skal have det nogenlunde enkelt, så har de prøvet at systematisere det lidt og gruppere de forskellige produkter. Og den produktgruppe, jeg er kommet ind under, det er pizzabagerier. Så jeg skal udfylde nogle skemaer, som om jeg var pizzabager. Og det er jo lidt latterligt, når jeg egentlig står og laver mirabellemarmelade på plads. Men det vil de have, og det skal jeg så bruge tid på at sætte mig ind i og skrive noget, der lyder lidt. Altså de vil bare have, at de kan se, at jeg har læst og jeg har forstået det. Og det skal de have bevis for. Okay, det kan jeg godt forstå, fordi jeg kan jo godt sige til dem, at jeg har forstået det. Jamen, du skal bevise det ved, at du har læst det igennem og sat krydset de rigtige steder. Og jeg skal ikke holde skinke og ost koldt, jeg skal ikke holde ovnen varm eller noget, men det er... Nogle gange så er det sådan lidt... At det er lidt komisk. Det er kontrol og tidsforbrugende frem for et enormt tidsforbrugende. Og de har jo meget magt, fordi at kommer man på kant med dem. Af den ene eller den anden årsag. Jeg har et eksempel, hvor, altså nu ved jeg jo, hvor dyrt det er, det ved de så ikke engang selv, siger de, hvor meget de koster i timen, de der kontrollanter. Men vi har jo dårlig mobildækning hernede på Stevns. Og han ville vise mig, hvad det var for et skema, jeg skulle bruge. Og han stod jo forgæves på et komme på nettet, og jeg så jo ud af tikket og tænkte 500 kroner i kvarteret, for at han ikke kan komme på nettet. Og jeg blev ved med at sige, bare giv mig adressen, jeg skal nok gå ind og finde det bag. Nej, jeg prøver det igen, sagde han så. Jeg tror ikke, han skrev på, at det kostede ekstra, men det er dumt at bruge tid på det. Det er det virkelig. Altså, det er ikke så optimalt. Det er et eksempel på kontrol for kontrollens skyld. Det er det. Ja. Jeg har set Annis lille fine køkken der, og det er svært at forstå, at de skal bruge så lang tid i sådan et lille begrænset område. Jo. Jeg tænker på, Jesper, er det noget, du ved tit i din hverdag, at iværksætter løber ind i sådan nogle problemstillinger? Ja, fødevareværksætter især. Jeg kender en, som startede op for nylig med... Han havde en drøm om at lave en lille frugtvinsproduktion og eksperimenteret med nogle meget eksotiske varianter og opskrifter, og det lød sådan set som noget, der sagtens skulle være med til at sætte Stevns på landkortet.
Og da han stiftede bekendtskab med fødevaremyndighedernes krav, så lukkede han sit CVR-nummer omgående. Okay. Det vil jeg simpelthen ikke være med til. Nej. Det lyder ikke godt. Det er jo ærgerligt. Men vi er jo glade for fødevarelovgivningen, når der er en listerieskandale, og der er nogle produkter, der skal tilbagekaldes hurtigt. Ja. Så jeg er jo ikke enig med dig i, at det er lovgivning for lovgivningens skyld. Nej, det var kontrollen, jeg sagde. Ja. Det var ikke lovgivning. Ja. Jeg er enig, vi skal have lovgivning, og der skal også være en kontrol. Men nogle gange så bliver der kontroller for kontrollens skyld, hvor det ikke giver den helt store mening. Altså jeg har et eksempel på en pizzabager, eller et pizzeria, hvor kontrollanten kommer en dag, hvor jeg også er der, og da hun er gået, så spørger jeg, hvordan gik det, og så siger han, det gik ikke så godt. Fordi på hans bagdør ud af restauranten, ud til køkkenet, der havde han sat alle deres smileys op for de sidste 15 år. Det betyder, at der har været i 15 år kontrollanter jævnligt, og givet elite smileys og almindelige smileys. Men den der kontrollant den dag vælger så at sige, det der, det må du ikke, og så skriver han en bøde ud på 10.000 kroner. Ikke en advarsel om, nu skal du fjerne. Det er bare, det skal fjernes, og 10.000 kroner er bøde. Og for en lille pizzeria, så er 10.000 kroner bøde altså virkelig meget. Og jeg så rapporten, så det var ikke noget. Og det var det eneste, der var. Den eneste anmærkning fra en lille smiley, det var den der 10.000 i bøde. Og så mener jeg, så er det kontrol for kontrollens skyld. Så er det ikke en god vejledning. Man kunne bare have sagt, næste gang vi kommer, så skal alle de der være væk. Og så kunne han have sluppet. Jeg synes, det er meget voldsomt. Men min pointe med at sige, som jeg sagde, kontrol for kontrollens skyld, lad os bare kalde det, der er jo et sæt regler, som en kontrollant skal følge, og det kan være, at det er reglerne, det er problemet med. Så hvad kan man som politiker gøre for at differentiere de regler? Er det der er løsningen, mener I hos Venstre, eller hvad? Jeg mener i hvert fald, at der skal differentieres i reglerne, og jeg mener også, at de skal gøres enklere. Jeg synes, mange af vores lovgivninger er blevet sådan lidt lappeløsning på lappeløsning, hvor man i stedet for ligesom at starte forfra og sige, hvad er det nu? Hvad er den situation, vi står i nu, er anderledes end for 10 år siden på alle mulige måder, teknologisk og alt muligt. Så jeg tror, at mange af de her lovgivninger skal ikke skrottes, men streames simpelthen, og så gøres meget enklere, fordi vi ansætter flere og flere til side og administrerer i kommuner og styrelser og hvad ved jeg rundt omkring. Der bliver flere og flere djøffere og færre HK'er, og på en eller anden måde, så bliver der en skævvridning, hvor jeg ikke tror på, at det giver en stor værdi. Altså, vi får ikke noget ekstra ud af det. Så jeg vil i hvert fald meget gerne af ud af det her bureaukrati. Og så have den nødvendige kontrol, men ikke meget mere end det, der skal være, for at sikre, at vi kan spise og ikke bliver syge. Jeg tror, at i forhold til vækstplanen for 2014-2015 har man ønsket at lempe nogle af de her restriktioner, eller det her bureaukrati, som I kalder det, i forhold til små og mellemstore virksomheder, det vil sige virksomheder, der har en omsætning på, jeg tror det er 50.000 kroner, det synes jeg rigtigt, og 250 ansatte. Altså, så vil man have forskellige regler for de små virksomheder. Og det er simpelthen fordi, når man har tænkt de her regler, så har man gjort det mange gange i forhold til større produktionsvirksomheder. Der er jo human resources afdelinger, hvor man har simpelthen ressourcerne til de her opgaver. Og så kan man se, at nogle af de her regler er overflødige eller overkill, så at sige, i forhold til de små. Og det vil man gerne kigge på. Jeg tror, det er faktisk noget, vi er enige med Venstre om, at det her kan gøres bedre. Ja. Det vil sige, at det skal altid være kontrol for fødevaresikkerhedens skyld. Absolut. Så snart at det ikke decideret noget med fødevaresikkerhed at gøre, og det har det ikke. Og skatteunddragelse. Det er også noget på. Ja. Det der med den der smiley, det har jo ikke noget med fødevaresikkerhed at gøre, det er ren skatter. Ja. Chikane, hvad jeg vil sige. Men så vil jeg lige sige en anden ting også, og det er nu med hensyn til økologi. Ja. Nu er mine urter jo økologiske. Ja. Hvis jeg vil lave et produkt, som jeg vil have rød ø på glas, så skal jeg have ekstra fødevarekontrol, fordi så skal der laves et økologisk regnskab. Hvis jeg så køber økologisk sukker og blander med mine økologiske urter, så skal jeg sådan billedligt talt kigge over skulderen af en kontrollant fra Fødevarestyrelsen. Ja. Jeg sagde til ham, altså det er ikke fordi jeg diskuterer, det skal man ikke, men jeg sagde, jeg er jo sådan set lidt skørt, at hvis jeg kan fremvise kvitteringer på, at jeg har købt økologisk sukker, og jeg er statsanerkendt økologisk jordbruger, og så putter jeg de to ting sammen. Hvorfor skal der så føres regnskab for det, og der skal være adskilte lagerfaciliteter og sådan noget? Så sagde jeg, at sådan er reglerne bare. Jeg er enig med dig, det er skørt, men sådan er det bare.
Det er en forhindring for at kunne lave økologisk. Er der nogen mulighed for at søge dispensation for de her regler? Nej, de er ret kategoriske. Ja. Vi har haft et madmarked hernede, som handlede udelukkende med økologiske produkter. Og når de købte et sæk økologisk ris for eksempel, med ø-mærke, har fået ved importen et rødt ø-mærke på, så tager de det op og putter det over i små 1 kilos eller halv kilos poser, så må de ikke skrive økologisk på. Det vil sige, så bliver forbrugeren egentlig frataget muligheden for at vide, at det, han køber er økologisk. Det er så igen et spørgsmål om at have tillid til butikken og deres måde at pakke på. Fordi de nægtede at have den der økologikontrol, som gjorde, at de kunne få tilladelse til. Altså det er jo igen et fordyrende led for den økologiske vare. Det er et godt eksempel på noget, som er... altså igen, at det er byråkrati for byråkratiets skyld. Jeg har en økologisk frisør for eksempel, som har de her store beholdere med økologisk produkt i, eksempelvis shampoo eller hvad det nu kan være. Og så har de lavet nogle lækre flakoner, som kunderne så får deres shampoo, olie og hvad det er med hjem i. Og så det økologisk eller det bæredygtige er jo, så man kan komme tilbage og få den genopfyldt. Men det må man så ikke, fordi det øjeblik, det forlader den store beholder, så kan man ikke garantere, at det er økologisk længere. Så det skal hældes over på nye, for at... Altså, og det er også lidt tåbeligt, hvor man faktisk kunne være mere bæredygtig ved at genbruge. Ikke? Og det vil jo være godt for miljø og ting. Så der er nogle ting i vores lovgivning, vi i hvert fald godt kan gøre nemmere. Jeg synes, det er interessant, som jeg tror, I snakkede om det før, hvor rigidt systemet er nogle gange. Ikke? Fordi hvis man kan sige det fornuftigt i, at man gør sådan nogle af de ting, du har nævnt, og at der ikke er nogen skadelige virkninger, eller risiko for skadelige virkninger, så burde det være muligt at få en form for dispensation. Det gælder lige i det enkelte tilfælde, eller i den form for produktion. Ikke? Jeg kan godt tænke mig at vide, hvorfor man ikke har den mulighed. Og det kunne være, fordi det skaber bare endnu mere bureaukrati med, at man skal ansøge om ting, og så skal det godkendes, og så skal det ind ud og kigge. Men det kan godt være, at det er pengene værd i sidste ende, at have en form for kan man sige, at have en mulighed for at søge dispensation for nogle af de regler. Jeg tror virkelig på, at man hellere skal lave en enkelt lovgivning, så man ikke behøver dispensationer. Nej, det er ikke nødvendigvis sige, fordi jeg forestiller mig, at da de her lov blev lavet, var der ingen god grund til det, som du var lidt inde på før, tror jeg. Det var Jesper. Det der med, at deres hensigt er at beskytte nogen eller noget. Og det skal man altid spørge ind til, hvad er det egentlig, vi prøver at beskytte her? Eller hvem er det, vi prøver at beskytte? Hvis interesser er på spil her? Og når man kigger på det, så kan man så sige, kan vi så give det mening at give dispensation. Ikke? Der er meget politik i de her regler også, det skal man også huske. Men hvis vi virkelig vil det der med entreprenører og iværksættere, så bliver vi nødt til at gøre det lettere for folk at drive. Det er jeg helt enig i. Det er nemt nok, for hvis man har en meget stor virksomhed, som er i drift, og man har overskud til at købe sig til den ekspertise, der skal til at håndtere reglerne, men det har de iværksættere lige præcis ikke. De har den faglige produktionsmæssige ekspertise, og de har gejsten at gå på mod til at komme i gang. Det er muligt, de skal købe sig hjælp til noget administration for eksempel, men hvis de også skal købe sig hjælp til alt det der lovgivning til at håndtere det, det er simpelthen for meget. Jeg kommer i tanke om andelsbevægelsen, og det er noget, som Danmark er kendt for jo. Og andelsklangen måske skulle genvækkes, i hvert fald i forhold til den små producent. Fordi hvordan kan man pulje ressourcer omkring nogle ting, f.eks. rådgivning. Og det er mange kommuner, der forsøger faktisk at levere den funktion, altså rådgivning og forskellige ting. Men måske er der plads til forbedring hos kommunerne også. Men man kan også overveje, at man vil gøre noget privat. Altså, man vil slå sammen flere små producenter og virksomheder og løse nogle af de her problemer i fællesskab. Jo, især de små lokalsamfund og landdistrikter og sådan noget, men man kan sige, at hvis vi holder os til lovgivningen, så tror jeg meget på, at vi også hver gang vi laver en lovgivning skal tænke i, at hvor skal den bruges og hvordan skal den fungere. Fordi tit så synes jeg, at man mangler at finde ud af, hvordan skal det egentlig implementeres ud i virkeligheden. Og der er det tit for skævt. Og så tror jeg på, at det der med dispensationer, altså vi skal helst lave det sådan, så det virker fra start, og det er tænkt ind i loven i første omgang. Fordi det, jeg synes ofte sker, det er, at så kommer der en eller anden enkelt sag. Så er der en eller anden landmand, der måske lige har været ude på kanten af et eller andet. Så er der en eller anden
frugtproducent, som har været på kanten eller andet, eller hvad ved jeg, eller så er der en eller anden elektriker, som har kvaret sig, så er der en jobkonsulent, der har fået ydet det eller andet lidt for meget, og så bliver der lavet lappeløsning på lappeløsning på lappeløsning, og så er det, at vi mister overblikket, og så er det, at når der ikke er øjenkontakt, når man siger, hvordan man skal have fat i også. Men jeg tænker, jeg kan godt følge dig hen ad vejen, men jeg tænker også nogle gange, at måske løsningen ikke er lavet om på loven, men at sige, hvordan kan vi takle det her problem i fællesskab? At det egentlig er, at man kan komme udenom ved at stå sammen, hvis I forstår, hvad jeg mener. At takle nogle af de her problemer, eller nogle af de udgifter, der er forbundet med at forholde sig til lovgivningen. Det er ikke fordi, jeg ikke synes, man skulle kigge på lovgivningen, men jeg synes måske nogle gange, at der er nogle fordele. Det, der er svært, når man er en iværksætter eller har en lille virksomhed, at man har ikke så meget kapital til at takle, og man har ikke, det ved du jo. Så ved puljeressourcer, tænkte jeg, at der kunne være nogle fordele. Det er bare en tanke, jeg fik her nu, hvis vi sad, og jeg vidste, at det skulle men jeg tænker, at Danmark på et tidspunkt var verdensførende på andelsområdet. Schweiz var med, at Danmark var med. Og jeg forstår egentlig ikke, hvad der er sket med den koncept, fordi det var glimrende. Men hvis jeg var over på det som andelsbevægelsen var god til, det var at skabe fælles faciliteter. Det var det også, Det vi snakker om her, det er at lave individuelle løsninger på dokumenter, der gør, at virksomheden lever op til myndighedernes krav. Så man kan jo ikke lave da jeg førte os i andelsbevægelsen, tænkte jeg, okay, fint nok, så laver man en konsulentvirksomhed, som er ejet i fællesskab mellem 100 små fødevareproducenter. Men den skal stadigvæk ud og hjælpe hver enkelt virksomhed med at lave sit eget egenkontrolprogram. Så der skal laves unikke løsninger til hver enkelt virksomhed, og bagefter så skal hver enkelt virksomhed have et besøg af fødevaremyndighederne, og bagefter et økologikontrolbesøg. Men bortset fra det, så er det en meget interessant tanke. Kunne man have fælles produktionskøkkener? Kunne man have andre fælles produktionsfaciliteter? Fordi så er andelstanken måske mere nærliggende. Sørg for, at nogle aktiver er i brug oftere. Det var det, vi snakker om, f.eks. landdistrikterne, at man kunne genindføre det nogle steder, at ikke alle købte et stort traktor, men at man delte som traktor, og ligesom vi har delebiler nogle steder, så der er en masse muligheder inden for det. Men det handler sådan om at lige få løftet blikket. Nu kunne jeg lige tænke mig, nu har vi sådan noget lidt rundt omkring i iværksætteri. Du har et spørgsmål før, Nicolaj. Jeg vil egentlig bare, nu vi snakker om den kontrol, og det er egentlig, hører Annie sige, det er ikke så meget kontrol, det er egentlig den her brugerbetaling. Den brugerbetaling, der handler om, det handler om kontrollen. Kontrollen er jo ikke til at sikre kvaliteten. Fordi nu er det jo nemt for jer at sige, at så skal vi skære den her kontrol væk. Men lige snart den første kød skal den lukke op, så står alle politikere i kø for, at vi skal lave nye regler. Det er bare en sidemærke, så har jeg en mere bemærkning, nu har været stille i lang tid. Det er, at hvad er forskellen på statsstøtte til økologi og statsstøtte til boligjobordning? Og så inden for boligjobordningen, altså med håndværkerfradrag, at det kun gælder nogle håndværkere. Det gælder f.eks. At få lagt fliser i sit badeværelse, men det gælder ikke at få lagt fliser på sin terrasse. Jeg er ikke opmærksom på, at der skulle være et forskel på det. Jeg tror, det er fuldstændig det samme. Nej, der er forskel. Er der forskel på det nok? Der er faktisk en konkurrenceforhold mellem brolæggeren og fliselæggeren, der ligger, eller det er jo sådan en mur, ikke? Så der er en konkurrenceforhold. Men det er bare sådan grundlæggende der, hvad er forskellen på statsstøtte til nogle håndværkere kontra statsstøtte til noget økologi. Og ligesom man tidligere har haft statsstøtte, man har det stadigvæk, til vindindustrien, der skaber rigtig mange, altså der vækster og skaber rigtig mange arbejdspladser i kølvandet på. Jeg tror ikke, at jobordningen vil skabe særlig mange arbejdspladser, udover nogle få håndværksmestre, der ansætter nogle svende. Der vil økologien på sigt skabe flere arbejdspladser. Man kan sige, at det der er forskel på jobordningen er jo i hvert fald, at det også tilgodeser familierne. Plus det tilgodeser, at vi faktisk får gjort noget ved nogle af vores bygninger, som står for falder og sådan noget. Fordi nogle familier har i hvert fald ikke haft råd til at gøre det, før jobordningen kom. Og det er derfor, vi gerne vil forlænge den, fordi så har de mulighed for at få i stand til nogle af deres ting, eller de har mulighed for at få passet deres børn, eller gjort rent, eller hvad de nu vælger, og bruge det til. Den der håndværkerordning er jo netop for, at man kan få gjort noget af det, der mangler at blive gjort. Og krisen har jo ramt hårdt, altså nu kan vi også se inden for landbruget, at 6%, mener jeg, af landmændene har overhovedet ikke kunnet, eller kun 6% har investeret i fornyelser på grund af økonomien. Og det er jo mange år, at man har været
hindret i det. Og det gør jo så, at man bliver mindre konkurrencedygtig end andre, ens udstyr bliver forældet og sådan noget. Og derfor synes jeg egentlig, at boligjobordning er udmærket. Men ved at forlænge den nu, hvor der er et opsving på vej, så sikrer man jo bare, at man får endnu mere bestræbelseskraft. Fordi håndværkerne har lige at lave. Det er jo nærmest umuligt som privat for håndværkere. Det tager jo 7 gange 7 år. Men nogle af dem har også haft der er så mange statslige og kommunale og offentlige projekter i gang. Men det var egentlig bare en sidemærke, fordi jeg undrer mig lidt over, hvad er forskellen på, at Venstre ikke vil give statsstøtte til økologi, men de vil gerne give statsstøtte som håndværker. Så det er jo ikke så meget håndværkerfradrag, så det er jo egentlig bare, man var modstander af statsstøtte, men bare ikke give til håndværker. Men mit hovedspørgsmål til begge to, det er egentlig, hvad I siger til, at man genindfører et, nu kan vi kalde det for et moderne iværksætterstøtte, altså et moderne iværksætterstøtte. Ja. Og det er igen med, at der er rigtig mange akademikere, der kommer ud, og de har fået en meget, meget dyr og lang uddannelse, som vi alle sammen er med til at tage. Men de har ikke lært noget, hvad de kan bruge den til. Nej. Altså, der er ikke nogen af dem, der kan kunne finde ud af at blive selvstændige. Nej, det er kæmpe de har lært deres fag, eller meget sådan. Men de har ikke lært, hvad kan de bruge den til ude i private erhvervsliv. Nej. Altså, de fleste af dem, 80% ender vel stort set som djøffer eller i en offentlig stilling. Ja, og det er et kæmpemæssigt problem. Så det er jo mit hovedspørgsmål. Ja, og det er derfor, vi i hvert fald, jeg vil meget gerne have, at vi får iværksætteri, også meget gerne allerede i folkeskolen, men også at man undervejs, altså i virkeligheden så har vi masser af akademiske uddannelser, hvor man egentlig ikke har, kan man sige, indført, at man også finder ud af, hvad man egentlig kan bruge den til, når man kommer ud. Og det oplever jeg ofte, nu har jeg jo siddet med rekruttering rigtig mange år, at når akademikere kommer ud på job, så risikerer man faktisk, at de ikke fungerer i den stilling, fordi man ansætter dem til at udføre en funktion. Men de har en masse viden, men de aner faktisk ikke, hvordan man fungerer i en virksomhed. Og det er faktisk et kæmpemæssigt problem. Så hvis vi skal have ud at være iværksætter, så for min skyld gerne vil iværksætter støtte til at starte med. Eller som jeg egentlig hellere vil have det, at når man er i gang med at have, eller man er på sin dagpenge, hvis man ikke lige har fundet et job, at man der er lige så berettiget til at starte virksomhed op, som man er til at søge job. Jeg synes, det burde være ligestillet. Jeg kan ikke se, at der skulle være nogen som helst forskel på, hvad man bruger sin tid på. Og hvis man netop fik mulighed for at starte virksomhed, mens man var på dagpenge, så havde man netop mulighed for at undgå at belaste alle de private virksomheder med ansøgninger, som man ikke er interesseret i. Ja. Altså, jeg er sådan så slim i den. Altså, hvis man... Ja, jeg har ikke så meget tid for det. Det er mere tydeligt. Der er kommet et spørgsmål ind her til... Du havde lige et spørgsmål ind. Ja, nej, så havde vi bare sige, at efter at jeg har omvendt min jord til økologi, så skal jeg jo også have besøg af plantelektoratet, som kommer, som kommer og kontrollerer, at det er økologisk. Og det koster mærkeligt nok noget. Så der er jeg ved ikke, hvem der betaler lønnen for det besøg, men det er altså ikke den økologiske producent, der betaler det i hvert fald. Skal jeg have økologikontrol ind i køkkenet, så er det Fødevarestyrelsen, der klarer det, og det koster penge. Men at jorden skal kontrolleres det årlige besøg, det koster ikke noget, så længe jeg overholder reglerne i hvert fald. Så en eller anden støtte er der. Ja. Der er kommet nogle spørgsmål udefra. Ja. Og den ikke går til dig, Jesper. Den går på, hvad ser du som den største hindring, eller de største hindringer for at få vækstvirksomhederne ud i lokalområderne? Hvis vi snakker vækstvirksomheder inden for produktion, så er det helt klart infrastruktur. Hvis vi kigger på et ældre industriområde herude i den østlige del af Store Heddinge, hvor der står flere industri- og produktionsbygninger tomme. Man kigger på en lav kvadratmeterpris og nogle ganske udmærkede faciliteter. Og hvis man som fornuftig erhvervsdrivende forholder sig til, om man kan acceptere, at det tager en halv time længere for lastbilen at komme til, og en halv time længere for lastbilen at komme derfra igen med et læs møbler, eller hvad det nu kan være, så kigger man sådan efter et sted, der ligger tættere på motorvejen. Ja. Så infrastruktur er en tydelig barriere. Infrastruktur, det er både veje og offentlig transport og kommunikationsmidler. Ja. Det er bredbåndsdækning og det er mobildækning. Det ser jeg som nogle helt klare barriere. Ja.
Men vi ser ikke en generel tendens til, at man som veletableret virksomhed med 5 eller 10 eller 15 eller flere medarbejdere sådan er tilbøjelig til at flytte sig. Det koster simpelthen for mange penge. Så det vi ser muligheder i, det er, at virksomheder etablerer sig fra begyndelsen et sted, hvor de godt kan lide at være. Og der kan man kigge på muligheder for at etablere produktionsvirksomheder på nedlagte landbrug eller i udkanten af byområder. Så man simpelthen har en planlov, som er lidt mere lempelig og ikke forhindrer produktionsvirksomheder og håndværksvirksomheder og servicevirksomheder i at opstå. Fordi virksomhederne de bliver typisk der, hvor de opstår i den størrelse, som vi kender flest af i Danmark. 80% af danske virksomheder er SMV'er, og i det her område specifikt er 79% af virksomhederne på 5 medarbejdere eller derunder. Så det er virkelig de små virksomheders vilkår, vi skal understøtte. Ja, helt enig. Fuldstændig enig. Der skal vi have gjort en hel masse. Jeg er også helt enig med dig i vores, at infrastrukturen skal forbedres. Især den tværgående, tror jeg er meget vigtigt. Altså det er generelt for mange områder i Danmark, at vi laver nogle ben ind til de store byer, men der er ikke noget, der rigtig fungerer på tværs. Og man kan netop se her i området, mange af de større virksomheder, det er svært at komme af og til og fra, og så gør det også, at vi ikke kan tiltrække hverken nye virksomheder eller bosætning, når infrastrukturen ikke fungerer. Og det er der bred enighed på tværs af partierne om, at vi skal have en vej, hvor det går fra Rønnede og helt op til Kalundborg. Ja. Så det er samarbejde, det ved noget. Ja. Og det samme omkring vores infrastruktur digitalt, hvor vi jo netop også, i hvert fald fra Venstre og men jeg tror også, det var jeg, vi samarbejder med omkring det, med at få vores mobilnet op og sørge for, at der bliver dækning overalt. Det kan ikke være rigtigt, at vi i 2015 ikke har mulighed for at komme på internettet, uanset hvor vi sidder henne. Og det er jo også en forudsætning for både at få flere arbejdspladser ud i yderområderne, og samtidig at der er virksomheder, også vækstvirksomheder og innovationer, som er kommet til at fungere. Så vi har et andet utroligt emne, kan man sige. Der er nogle virksomheder i forvejen, der har svært ved at tiltrække arbejdskraft, og det bliver vi nødt til at kigge på, om de rådighedsregler, vi har, er tilstrækkelige. Og så måske kigge på befordringsfradrag og nogle andre ting. Det er ikke et emne, der er særlig populært, men når man har f.eks. noget nordisk i Kalundborg, der er mange ingeniører og teknisk folk, og der er en del ved i København, jamen hvad gør vi så i den situation? Hvordan får vi folk derud? Men uddannelse er ekstremt vigtigt. Det er ekstremt vigtigt, at vi har en arbejdsstyrke, der kan imødekomme virksomhedernes krav. Jeg tror mange virksomheder, de vil, f.eks. i Faxe, hvor jeg kommer fra, er en del virksomheder, der eftersøger regnskabsmedarbejdere og kontorfolk og teknisk folk, men de kan ikke finde dem. Og de ved, at de findes i København, men de har ikke lyst til at tage et tur fra København ned til os. Så der er nogle ting, der skal kigges på der. Hvad er det, der gør det attraktivt at komme ned til Faxe og arbejde på Unibrew eller på Heibo eller noget andet? Ja. Og der tror vi i hvert fald Venstre meget på, at det skal kunne betale sig arbejde. Vi skal simpelthen have hævet vores beskæftigelsesfradrag og have sænket nogle af skatterne, sådan så at de mindste indtægter virkelig får noget ud af det. Det har også noget at gøre med det uddannelsesniveau, der er i området, så det handler virkelig om, at de mennesker kan komme i job og få noget ud af det, så vi får flyttet fra overførselen over på For mig handler det overhovedet ikke om, at det skal betale sig at arbejde. Jeg tror, de fleste gerne vil arbejde, men vi skal gøre det lettere for dem at få et arbejde. Vi skal skabe arbejde til dem, og vi skal gøre det nemmere for dem at komme lidt længere væk fra hvor de bor, for at få et arbejde. Men der handler det også meget omkring netop på vores dagpengelov, som heldigvis skal laves op, og det glæder vi os rigtig meget til. Det tror jeg ikke, det gør. Fordi den hindrer nemlig folk ikke at komme på job. Det er en af de store udfordringer nu, også fordi du nævner området, hvor man kan sige, at der sidder faktisk rigtig meget arbejdskraft, der kommer af dit job. Ja. Men de mangler noget opskoling eller opkvalificering for at begynde at bestride. Og som lovgivningen er lige nu, så sidder vi nødt til at afvise den gang på gang, fordi det er ikke lige det, der er sat penge af til nu. Ja. Og det er jo egentlig en skam, fordi hvis Unibrew skulle bruge 10 regnskabsmedarbejdere, eller kunne bruge så mange, og jeg har 10 siden, eller måske skal have regnskabskursus, og man så kunne få bygget noget op, så beholder man det nede, også i området, for ellers er de mennesker nødt til at tage til København for at arbejde, for at få det. Så man kan også nogle gange også spørgsmål om at beholde lidt af arbejdskraften i områderne,
Ja. I stedet for, at vi Ja. skal udveksle på den måde. Ikke? Ja. Nu kan vi også sige, at vi snakker med økologi og miljø og sådan noget, når vi ser hvor mange biler, der fiser frem og tilbage. Ja. Ja. Hvor det egentlig lige så godt kunne være dig, der arbejder i baghaven, i stedet for at skulle køre til København for at gøre det. Ja. Så man på den måde egentlig også lukke det lidt. Ikke? Nu skal vi også møde nye mennesker, så selvfølgelig ret at komme ud af byen, men stadigvæk. Altså, men igen, bureaukratiet og de regler, der bliver lagt ind i det, det bliver simpelthen for besværligt nogle gange for folk at få den lille smule opgradering. Vi snakker måske om 14 dages kursus nogle gange, så vi er nødt til at sige, den går ikke, du har ikke 6 uger selv eller noget som helst mere. Ikke? Ja. Og virksomhederne skal også være villige til at ansætte praktikanter, ikke? Så de kan få den viden, de har brug for. Men der kan man faktisk se en udvikling, for det kan være en god investering lokalt at gøre det. Ja. Men der er der jo igen nogle regler, og nogle gange er der for meget bureaukrati i forhold til det. Så bliver man også nødt til at anerkende, at der har været krise så længe, at mange virksomheder jo faktisk har været udmarvet i forhold til deres personale. Så de har haft afskediget, at de andre skal arbejde mere for at få det til at fungere. Og når man så ansætter praktikanter eller lærlinge, så kræver det jo, at der er nogen, der kan tage sig af dem og få dem videre i systemet. Fordi det er ikke bare sådan, man er nødt til at allokere nogle ressourcer til det. Og der er vi ikke noget helt ud af, så opsving er på vej, men vi er ikke helt igennem det nu, vel? Og vi kan ikke være sikre på, at det er det, så det gælder virkelig om at fastholde det nu. Det tror jeg i hvert fald meget på. Der er også et spørgsmål her, som går på netop væksten. Hvis der kommer mere vækst i Danmark, og dermed flere job, kunne det være et problem at få arbejdskraft, både de lavtlønnede og de veluddannede. Hvad skal vi gøre ved det? Har du et godt bud på det? Jeg tror, jeg bliver nødt til at høre spørgsmålet en gang til. Ja. Det er, hvis der kommer mere, eller når der kommer mere vækst i Danmark, og dermed flere job, kunne det godt blive et problem at få arbejdskraft, både på lavtlønsområdet og de veluddannede. Hvad skal vi gøre ved det? Når man siger det på den måde, altså jeg tænker lidt bredt om det. Vi ved, at der er færre og færre, der skal forsørge flere og flere, så der vil være et behov for arbejdskraft. Vi har brug, men vi skal også, altså det handler om her, at det skal være beskæftigelse nok til folk, men det skal også være folk nok til at tage de jobs, der er. Det er, så ja, hvis vi, en del af problemet er måske, at der er mange danskere, der kunne tage nogle af de jobs, som der er, men vælger måske at lade være. Og de bliver taget så af nogle af vores nogle indvandrere, hovedsageligt fra europæiske lande, vil jeg sige, så, og det vi har fri bevægelighed af arbejdskraft. Men det her centrale problem for mig er, at vi har ikke så mange jobs til ufaglærte mere. Samfundet er under omstilling. Så jeg tror, du var inde på det, det med uddannelse er sindssygt vigtigt. Altså, samfundet er anderledes i dag, end det har været. Og problemet er, at vi har en del, som er ufaglært, som vi ikke ved. Der er ikke nogen steder, hvor de kan arbejde. Og samfundet er ikke indrettet til at de kan få et arbejde. Så de her mennesker skal hvis vi kan, skal omskoles så vidt muligt. Fordi jeg tror, det vil altid være brug for ufaglært arbejdskraft. Men det er ikke i samme omfang som tidligere. Så for mig er det en af de store udfordringer, hvad vi gør med. Vi har rigtig mange mennesker, som er ufaglært arbejdskraft. Hvad gør vi med det? Det er det, jeg synes, det er en kæmpe udfordring der. Ja. Jeg tænker meget, at nogle gange så har vi fået sådan lidt fagterrorisme om, at vi skal have en bestemt titel for at måle nogle bestemte ting. Eksempelvis inden for hele vores hjemmepleje- og sygeplejeområde. Der må hjemmehjælpere, ikke som de gjorde tidligere, bestille til en ældre eller rense et sår og sådan noget. Det skal være en bestemt type, der kommer ind en sygeplejerske eller en anden uddannet. Og det kan nogle gange forsinke processen. De må gerne, når de er syge, men de må ikke ellers. Og der tror jeg, at den der fagterrorisme faktisk er gået lidt amok, fordi så tager vi arbejdet for dem, der kunne det. Det gør vi også på HK-området, hvor vi så pludselig ansætter djøffer i en HK-stilling. Og mange af de her HK'er har jo ikke nogen interesse. Det er der mange af dem, der ikke har i en videregående uddannelse. Og så skal vi passe på med at udhule det arbejdsmarked, der allerede er. Så det er i hvert fald ikke problemstilling. Jeg tror også, man skal... Der er ufaglærte arbejdskraft, som du siger, og der er nogen, det vil de altid være, fordi de bliver ikke faglært. Og sådan det. Men den har flyttet sig fra at være det ufaglærte, der bare gik ud og tog et skov og grave en grøft, så tjente sine penge til, at nu er der nogle andre ting, man skal kunne. Og det er jo det, vi som jobcenter kan byde ind med trukcertifikatet, eller hvad det nu er, der er nødvendigt, eller et regnefagerkurs, at man bliver opkvalificeret lidt på den måde, og så får løftet den ufaglærte lidt. Men de vil altid være ufaglærte, for der er en stor gruppe
gruppe, som ikke kommer uddannelsessystemet igennem. Og den gruppe har man sådan slået lidt rundt i stedet for netop ved at lave de her mange begrænsninger på, hvad man egentlig kan organisere. Og det vil være en vanskelig overgang her, fordi den massive satsning på folkeskoleform forsøger faktisk at give så mange som muligt en uddannelse, så de kan komme ud på arbejdsmarkedet og have flere valgmuligheder. Det er det handler om, det er at give folk så mange valgmuligheder som muligt. Men det er en langsigtet omstilling, det her. Det er det. Man er bare nødt til at acceptere, at der er nogen, som ikke skal en boligvej igennem. Man er nødt til at have den ind til igen, at man starter som fejldrenge på værkstedet. Og så tager det måske 7 år i stedet for 4 år at blive mekaniker. Men man har lært det med sine hænder i stedet for. Og alle de der muligheder er jo snart udtømt. Der er ikke nogen, der kan den vej. Og der er mange af dem, som skal den vej. Og hvis man lukker op for det, så tror jeg også, at man får flyttet flere fra den unge gruppe ud og få uddannelser i det. Men alle skal skoles til et eller andet. Og det er jo et problem, for nu kommer vi til at mangle alle uddannede, fordi der er faldet nogen fra. Men jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der aldrig udnytter deres potentiale. Og skolesystemet ikke er god til at dyrke den enkelte potentiale ordentligt. Det er det, vi skal blive bedre til. Og så igen, at vores system ikke skal være alt for stift i, at hvis der kommer, jeg har for eksempel en industriarbejder, som jeg synes var en interessant sag, fordi han rigtig gerne ville i gang med noget, men er blevet opsagt og har været ude på lykkepiller et par år, men er kommet ud af lykkepillerne og finder selv ud af at gå på en industri eller på en erhvervsskole og siger, jeg vil gerne have engelsk, finder et engelsk kurs 8 måneder, går op til jobkonsulenten og siger, her, den her, nu kan jeg komme videre. Og så siger jobkonsulenten, nej, du skal i skole i 3 år. Men man kan ikke sætte en mand, der har gået i skole i 3 år, som nu er 40-årig, når man lige har været depressiv. Altså det hænger slet ikke sammen med det. Det har han ikke givet til. Så er det irriterende, at systemet på en eller anden måde holder fast. Så det der dagpengesystem, det skal vi have rettet på. Ja, men jeg vil sige, at vi har et kæmpemæssigt paradoks med det der store B-hold, som vi har fået der. Fordi når jeg søger folk ind hos mig, så snakker vi ukrainsk og russisk og romansk. Og også nogle enkelte polere. Der er ikke nogen danskere, der søger på dem. Det er det her B-hold, det søger ikke de jobs der. Vi kan udmærket godt bruge det, men de kommer ikke. Og de hænger fast i systemet. Og det er, de er altså, jeg må bare sige, at det lyder hårdt. De er ikke motiveret for at arbejde. Sådan er det bare. Der vil jeg så ikke give dig helt ret, fordi at inden for mit fag, hvor der er som social sundhed, er jeg på et plejecenter, og vi får altså rigtig mange ufaglærte unge mennesker, som godt vil lave noget. Og det gør jo, at ved at de kommer og laver og hjælper os med det, som der skal laves, og hvad de kan og må, gør, at vi andre, som har kompetencerne til det, får mere frihed til at lave alle de ting, der skal laves på computeren, som der er lov og regler om, at vi skal lave. Så det er lidt med, at vi skal have vendt tankegangen hos alle mennesker, at det er okay. Fordi der er mange af dem, der bliver sat i bås. Det er derfor. Men det er også noget lovgivning, der gør det, at de bliver sat i bås. Plus det, at det er et andet område. Ja. Men jo, men det er, jeg har bevæget mig flere steder. Jeg er også kontoruddannet. Så jeg har bevæget mig flere steder. Og det er simpelthen, at vi skal tænke anderledes, vi skal behandle hinanden anderledes, vi skal være mere opmærksom på hinanden og sige, det er okay. Der er mange lov og paragrafer og regler og alt muligt andet, der gør, at folk bliver sat i en bås, og så bliver de sgu sat der, og den bliver ved med at være klistret dem rigtig mange år. Den er det svært, som ham, der har taget de der 8 måneder, og så har han klar. Han ville gerne. Han fik bare ikke lov. Og så må han ikke. Altså, jeg synes, ikke? Ja. Sådan en mand, han skal bare have et skub, få lov til at lige at komme ud, og ved hvad, så er han selvkørende, så har vi ham ikke i systemet mere. Men det er det, han ikke må, fordi du følger ikke den regel, fordi det skal du, fordi det siger systemet. Og det er der, hvor jeg mener, at vi har fået for mange lappeløsninger, for eksempel på dagpengeområdet. Så det er blevet så kompliceret, at sagsbehandlerne har ikke øjenkontakt. De kigger ned og siger, kan det her lade sig gøre? Nej, det kan det ikke. Og så er det videre, og så bliver folk fastholdt i det her system. Og når vi snakker selvstændiges rettigheder, som jo er et af de emner, vi også har op her i aften, så synes jeg eksempelvis, at det er rigtig ærgerligt, at vi har lavet et dagpengesystem, som fuldstændig ligestiller selvstændige med lønmodtagere. Og det gør jo, at man skal have minimum 30 timers, eller svarende til 30 timers indtægt om ugen, i mener det 52 uger eller sådan noget, fordelt på 1,5 år eller noget i den retning.
Og det gør jo, at jeg kender ikke nogen selvstændige, som lukker deres forretning, hvis de har 30 timer om ugen, fordi så går det egentlig ret godt. Når de er nødt på 25-20 timer, så begynder de at tænke, at det her kun lige en kort periode, eller sker der noget om lidt, nu går det nok snart op ad igen. Og når det er nede på det her 15 timer om ugen, så flyder blodet nærmest for neglene, og de knokler stadigvæk. Men så er det for sent. Så er det for sent at lukke virksomheden, fordi på det tidspunkt står de fuldstændig uden dækning. Og det mener jeg ikke er særlig rimeligt, fordi det er jo også mennesker, der har håndpantsat deres hus og altså har givet alt, hvad de havde for at få den her virksomhed til at køre. Og det andet er, at ofte så har ægtefællen, så i den periode, hvor der ikke har været tilstrækkelig indtjening fra den selvstændige, så har ægtefællen ofte taget et lønmodtagerjob ved siden af for at få det til at løbe rundt. Så når man står der og ikke kan få dagpenge, så forsvinder kontanthjælpen også faktisk, fordi at ægtefællen har tjent for meget for at få husholdningen til at løbe rundt. Og der er oplevet rigtig mange selvstændige, der er med den her frygtelige knibe. Og der synes jeg faktisk på en eller anden måde, det bliver sådan en slags tredjerangs borgere, fordi at man synes, at man har gjort det rigtigt. Man har skabt sin egen virksomhed, man har knoklet. Og for nogen, som du siger, i en vis aldersgruppe, kan det også være en rigtig god løsning at blive selvstændig. Der er også utrolig mange, der har været syge, der bliver selvstændige, fordi det er en måde at blive fri af systemet og leve sit liv på. Men man står med ikke uden dækning i Danmark. Så vi bliver sådan en slags tredjerangs borgere. Og det mener jeg ikke, nogen kan være tjent med. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig at få lavet den her dagpengelov om til at være fleksibel i forhold til selvstændige. Og i øvrigt også i forhold til, at man kan tage flexjob, eller hvad hedder sådan noget, deltidsjob og sådan noget, at man kan gøre nogle andre ting, og det ikke er så stift det hele. Man kan tage nogle vikariater og så eventuelt komme tilbage igen. Der er vi alt for stive, som det er nu. Det ved jeg ikke, hvad du tænker om, så. Jeg lytter. Fordi det er meget komplekst. Jeg ved, at tidligere i beskæftigelsessystemet, der man snakket om kontanthjælp, var det meget tit den enkelte rådgiver, der bestemte beløbets størrelse i forhold til det individets behov. Og så blev tingene mere strømlinet. Og man kan sige også i forbindelse med, hvordan man skal rådgive folk i forhold til uddannelse og arbejde, vi burde måske tage lidt højere, lidt større hensyn til individets behov, end vi gør i dag. Og det er det, du snakker om, at det er sat ind i nogle kasser. Og at det kan være, at man skal finde en balance mellem, hvordan man skaber et system, der tager lidt højere, lidt større hensyn til individets behov, men uden at det bliver for tungt, byråkratisk og dyrt. Så måske skulle man lige trække et skridt tilbage og kigge på systemet og sige, hvad kan vi gøre for at imødekomme folk og anerkende folks forskellighed. Hvis vi var forskellige, så ville det ikke være det, vi har her i dag. Vi er gudskelov forskellige, men vi bliver sat ind i nogle kasser, og det skal du passe ind i. Når du ikke passer det ind i, men jeg mener formålet med stadigvæk, vi kan stadigvæk have samme formål, nemlig at få folk væk fra passiv forsørgelse og ud på arbejdsmarkedet. Det må altid være formålet, men vi kan sagtens gøre det mere fleksibelt. Jo, men det er helt enig, men jeg siger bare, sådan er det nu. Når du ikke passer ind der, så er du en tredjerangsborger, ikke? Ja. Jeg er lidt klar. Ja, men jeg tænker på, at vi snakker meget om, hvordan vi skal få vores klienter ud på arbejdsmarkedet. Og jeg synes, det er egentlig lidt sørgeligt, at der er så mange mennesker, der skal igennem det der jobcentersystem, som vi egentlig har fået lært, at de ikke selv havde forsøgt og sådan noget. Så kunne det jo være, at man skulle tage fat i folkeskolen og så sige, at det er det, vi skal sætte ind og få lært de unge mennesker at søge arbejde. Selv lære og lære dem at præsentere sig selv og komme ud bare. Og der er også nogle af dem, som der er tunge bolige. Jeg har selv været tung bolig, så det er da ikke nemt, men det kunne måske være en mulighed. Ja, men jeg tror, det er fuldstændig rigtigt, at man skal have fokus ind allerede der. Og i virkeligheden også tale arbejdsskader. Det kommer vi så ikke noget ind på i dag. Men der er jo for eksempel over 150 alene på Stævns, som har fået arbejdsskader, der ikke er blevet anmeldt. Det er jo voldsomt mange mennesker, som går rundt og er skadet og ikke kan få nogen erstatning og også noget, og fordi man ikke har vidst, hvordan man skulle agere i forhold til det her med at komme til skade. Og det burde måske allerede være i folkeskolen. Det er det eneste tidspunkt, vi har børnene samlet på, hvor alle får samme info. Så det kunne godt være, at vi både skulle lære dem iværksætteri, og så hvordan man agerer på et arbejdsmarked. Mark? Min modstand har gjort, at jeg har også taget en coachuddannelse. Hver gang jeg har modstand, så tager jeg en uddannelse, fordi de skal ikke stoppe mig. Jeg har så prøvet at være med i Furesø, hvor det er, at der er
Georuter, som har lavet og få fat i alle 9. klasser omkring kommunerne i nærheden. Og der har de det, at de lærer at være coach for en dag, altså være leder for en dag. Og det gør jo igen det der med, at de får lov til at prøve det der med at komme ud og have med fordi de skal simpelthen lære 1. til 3. klasse, tror jeg nok det er, og coache dem igennem og spille bold eller gøre et eller andet. Så de får blod på tanden, og de får også et certifikat på, at de har prøvet det der. Ja. Så ja, den der med at få de fat i de unge mennesker i skolen, det vil være helt fint. Men det er for at følge lidt op på det, du siger, Karl, fordi at igen kommer lovgivningen lidt i hele spillet igen, ikke? Fordi det er var knægt og gik i skole. Der havde jeg jo et job efter skole. Der gik jeg ud hos en svinebund og var med til at fodre og kalde stald og hvad der ellers var. Man kan ikke ud og lave noget. Ikke? Men lovgivningen blev ændret, og mange virksomheder var svundet, så der er selvfølgelig ikke lige så mange, der kommer ud. Men der er jo rigtig mange unge mennesker, der ikke ved, hvad et arbejde er, før at de egentlig stiller op på et jobcenter og beder om at få kontanthjælp, fordi det hører, det får man bare, fordi man ikke laver noget. Og der kan man sige, altså kunne man gå lidt længere tilbage igen og så sige, at man flaskedrengen og alle de ting, alle dem, der er forsvundet inde nu, altså hvis der kommer flere ud af dem igen flere virksomheder, så vil man også få et andet syn på dem. Altså det er sådan en skrue, der på en eller anden måde skal jobstartes igen, og så sige, hvordan får man fat i hele spillet, ikke? Jo, men altså, børnearbejde, det har jo været 20 år, ikke? Altså, det går sådan set egentlig ikke for børnearbejde i moderat tilstand, altså, men der er en utrolig opdragende effekt ved at sige børn på arbejde. Ja, altså, jeg har en driftleder derhjemme, og har 10 børn med på arbejde. De er selvhjulpende. Ja. Gør jo ikke noget med alle, når man ting, der kommer fra. Det gør man jo noget på læringsvirksomhed, ikke? Og får også gå ud og støje sin første løn op og 4 dagen efter, man ikke havde mere, ikke? Altså, når man laver læring i hele situationen i det, ikke? Det handler også om, hvordan vi omtaler arbejde. Altså, arbejde i sig selv har en værdi, og det er lige meget, hvad du laver. Og det der med at være en del af fællesskabet og bidrage, uanset hvad du laver. Det er sådan lidt sådan snappet holdning, synes jeg, til arbejde, hvad der er acceptabelt arbejde, eller godt arbejde, og hvad der ikke er. Men arbejde er godt for samfundet, og det er lige meget, hvad du laver. Og jeg synes nogle gange, den måde vi omtaler arbejde på, den måde vi værdsætter arbejde, det bliver vi nødt til at kigge på. Ikke? Og et barn, et unge menneske vide, at det er faktisk en god ting at komme ud på arbejdsmarkedet, tage fat og tjene egen penge i en periode og sige, det er det. Og det er lige meget, hvad du laver. Ja. Det er også der, hvor jeg synes, at i forhold til vores kontanthjælpslov, at det er ret væsentligt, at den er midlertidig, fordi det var det, der var tiltænkt oprindeligt. Og der kan jeg se en problematik i nu, at nogle mennesker så er fastholdt på kontanthjælp i længere perioder, men et problem er også, at det går ud over alle vores liberale idealer i virkeligheden. Fordi her knokler vi for at få et hus, som vi kan bo i, og pludselig så kommer man til skade, når man mister sit arbejde, og man kan ikke få dagpenge i en årsag, og pludselig kan du heller ikke få kontanthjælp, fordi du har et hus, du ikke kan få solgt, du kan ikke engang belåne det, du kan ikke engang komme ud af det. Og det gør faktisk, altså den skal jo være midlertidig, så man ikke behøver at forarme sig, og man ikke behøver at sælge sin pension, men kun have en meget kort periode for lige at overleve, og så skal man jo videre i noget andet. At vi holder folk fast på kontanthjælp i så lang tid, som vi gør i øjeblikket, det er simpelthen det er ikke godt. Og jeg kan se, at det betyder meget, når jeg arbejder meget med sygemeldte, det betyder rigtig meget, at man for de fleste af dem i hvert fald, at de kan få bare noget, de kan arbejde med. Der kan selvstændigt erhverv i et vist omfang måske være en mulighed for at få noget værdi i deres liv og noget glæde, og at man betyder noget for andre, man har et eller andet, man skal stå op til. Der var en, der sagde det meget smukt på et tidspunkt, sagde, jeg har bare brug for at behøves. Der er nogen, der skal behøve mig. Og det kan nogle gange løfte folk ud af jeg kan huske, at jeg gjorde rent på Danmarks Radio for mange år siden. Der var jeg var den yngste, og der var en del ældre dame der, og jeg spurgte dem lidt til deres arbejde, og de elskede det, de lavede. De elskede fællesskabet, de elskede at bidrage, de elskede at være selvstændige. Men forskellen mellem, hvad de kunne få på dagpenge, og det var ikke særlig stor i forhold til, hvad de tjente. De tjente ikke ret mange penge, i hvert fald i starten. De gik op trappevis over tid. Men det var dybt imponerende, synes jeg. Jeg blev meget rørt af, da jeg snakkede med dem, fordi for dem var det vigtigt. Det var en væsentlig del af deres personlighed at have et arbejde. Om de så kun fik 100 eller 200 eller 300 kroner mere efter en måneds arbejde,
I stedet for at være, det var en stolthed, som vi mangler i dag i forhold til arbejde. Ja. Og det er ikke sådan, man kan lovgive om. Det er noget, man skal dyrke på en eller anden måde ved at sige, kom nu ud, tag fat, det her er godt, se hvad det gør for dig. Så det er en meget værdipolitisk diskussion, kan man sige. Ja, og jeg tror også, det er rigtig væsentligt i forhold til, at der er så mange børn, der oplever, at deres forældre ikke har haft arbejde, så de er ikke vant til at have det. Jeg havde et eksempel på et tidspunkt, en mand, han har været nummer 40, der var på kursus hos mig, og så snakker jeg også meget om netværk med folk, altså hvordan kommer du videre i dit liv. Og så taler vi om hans netværk, og så siger han, at alle er førtidspensionister, så det skal jeg da også være. Altså han kunne slet ikke se, at der var andre muligheder end førtidspension. Og han fejlede ingenting. Altså han har haft et alkoholproblem, men det kan jo behandles, hvis man ellers er interesseret i det. Men det var simpelthen hans vision, det var at blive førtidspensionist, fordi det var alle de andre. Og altså, det er simpelthen vigtigt at kigge op og møde nogle andre, møde nogle gamle, møde nogle unge, møde nogen, der har et job, møde nogen, der er i uddannelse, simpelthen for at komme ud af den der fælde. Kan du jeg vil bare lige kommentere på Karls lille bemærkning om børnearbejde. Mine børn har også været vant til at arbejde på derhjemme og have et fritidsarbejde. Men man burde lave det om. Hvad skal man sige, når man omtaler børns arbejde, så burde man lave det om til at sige, at det er alle børns ret at have lov til at prøve at arbejde. Det er ikke deres pligt. Men at det bør være deres ret at få lov at prøve at virke. Men i øjeblikket så er det jo altså de må dårligt skræmme kartoffel, uden at det er børnemishandling. Nej, det er nok også lidt forskelligt fra familie til familie, men du har en god point der. Men det sidste, vi lige skulle ind på her, det er de her generationsskifter, som vi snakkede lige smule om i starten. Fordi der er rigtig mange virksomheder. Vi har en større generation af ældre, som står over for enten at skulle afvikle deres virksomhed, at sælge dem eller at lave et generationsskifte. Og der har du i hvert fald oplevet, at det kan være lidt vanskeligt. Der kan være mange forskellige barrierer, og en af de vigtigste barrierer, som vi møder, det er, at den siddende generation i virksomheden egentlig parat til at afslutte sin erhvervskarriere. Hvad skal man lave bagefter, og kan den, der overtager nu, gøre det godt nok, og får man nu den rigtige pris, osv. Og bare et af de spørgsmål, hvis ejeren frygter, at svaret er nej, eller svaret er, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave bagefter, så det kan jo være medførende til, at beslutningen bliver truffet, og at processen ikke bliver igangsat. Det tager lang tid, eller det kan tage lang tid at blive klar til at generationsskifte en virksomhed. Og hvis man er 68 år nu, så kan det være, at man skal bruge de næste 3 år på at blive klar til at generationsskifte. Og det kan være, at med salgsprisen på virksomheden er en tredjedel eller en femtedel af, hvad man forventer. Og det resulterer i, at mange, der er i den situation, har en alder, hvor det set ud fra er ved at være på tide. De undlader at tage de indledende skridt til at blive klar til at få afhentet virksomheden. Så noget af det, der er vigtigt i mine øjne, det er at hjælpe generationen af ejerledere, som skal ejerskifte på et tidspunkt, til at blive klar til at give slip på deres virksomhed. Og hvis virksomheden drives videre uden at blive klargjort til generationsskifte, så på et eller andet tidspunkt så mister den sin værdi, og så forsvinder nogle arbejdspladser. Og så kan man diskutere, forsvinder de arbejdspladser helt, eller forsvinder de over til konkurrenterne og eksisterer på den måde videre. De forsvinder nok ikke helt. Men det er ærgerligt at se arbejdspladser forsvinde fra en virksomhed, der engang har været stolt og veldrevet. Ja, det er det absolut. Altså, jeg har snakket med nogen for nylig, som netop har en stor virksomhed, pænt stor i hvert fald i forhold til området og så videre. De har 15-17 mand ansat nu, og skal måske enten lukke eller ejerskifte inden for 10 år. Men det var sådan, nej, det er nok nemmest bare at lukke ned. Men siger, der er jo muligheder, hvis man går i gang nu for netop at holde fast i de her arbejdspladser og faktisk gøre virksomheden klar til salg. Og det behøver ikke være skidt jo. Altså vi har selv købt en virksomhed i forbindelse med generationsskifte, og så snart han havde solgt til os, og vi havde overtaget, så startede han en ny virksomhed. Altså, så det behøver ikke være slut, fordi man sælger, hvis man har det der drive, med at man gerne vil lave noget nyt.
Men jeg tror bare, det er rigtig vigtigt, at vi ikke bare risikerer, at de går ud i intethed, men at vi ligesom virkelig gør, hvad vi kan, også fra officiel side af, til at bakke op om, at de arbejder videre med det. Jeg ved ikke, om du har noget tilføjelse. Nej, Nej, du var egentlig enig. Det er dejligt. Nogle tilføjelser. Ja, det har jeg jo. Det er jo et virksomhedsproblem. Det er jo et lederproblem i virksomheden. Jeg ser jo nærmere, hvor den nye regering kan komme ind og gøre en forskel. Og der mener jeg, at dræne virksomheden på kapital, det skal man ikke. Altså kapitalen, det er blodet i en virksomhed. Og det kan jo godt være, at der kommer for eksempel et familiegenerationsskifte, og der kommer så en ung søn ind, som der måske i nogens øjne måske bliver for velhavende. Men jeg tror faktisk, at det er godt for virksomheden. Og det kan også godt være, at en ung søn ikke har et drive, så han skal have lidt mere blod til at starte med, end faren han skulle. Så på den led, der mener jeg, at det offentlige skal passe på med, at de ikke har snablet alt for meget ned i kassen hver gang, han skifter. Ja, i form af beskatning og sådan noget. Ja, altså med beskatning, ikke også? Altså, derfor så er jeg jo sådan set ikke tilhænger af, at man laver skattelovgivningen fuldstændig op. Og så har man noget, der hedder forbrugsskat, og så er det det. Det vil vi være meget mere ikke. Det kigger lige som det står i programmet. Det tror jeg ikke, det gør. Når jeg snakker generationsskifte, og sådan som jeg gør nu, så tænker jeg mere på produktionsvirksomheder og mere på generationsskifte uden for familien, hvor der typisk ikke vil være tale om en arv. Og der er udfordringen med anden. Du kan godt subsidiere mange af dine værdier til en yngre generation, selvom det ikke er i familie. Okay. Ja. Så der er også mulighed der. Altså, hvis jeg har om nogle år en ung mand, der måske gerne vil drive min virksomhed videre, og jeg ikke har nogen af mine børn, der magter det eller vil, så kan jeg så lave et generationsskift med ham, hvor jeg lader nogle af mine penge blive stående og sådan noget. Ja. Så, men det er super. Ja, super. Det er super. Det er sådan ligesom nok sygt, man skal knække, og så skal man lave nogle juridiske rammer, som der gør det reelt. Ja. En problemstilling er jo også, at rigtig mange selvstændige ikke har nogen pensionsopsparing. Man har tænkt i, at når de på et tidspunkt skulle sælge deres virksomhed, så ville de der få noget pension, som de kunne leve videre af. Og der er jo så mange, der måske bliver skuffet, fordi nu har vi haft krisen også, så man kan ikke sælge til det, man havde håbet på. Og det synes jeg også er en kæmpe problemstilling, fordi at hvad skal man så leve af? Det er jo svært at gå ind og pålægge selvstændige at indbetale pension til dem selv, fordi at mange, det er i hvert fald min oplevelse med rigtig mange af de selvstændige, jeg tænker med, de har ikke engang fået egen løn igennem en længere periode, og har de medarbejdere, så har medarbejderne hyppigt fået mere løn, end de selv har fået, så man udhuler jo sig selv, men det er jo bare en måde at overleve på, og hvis man har besluttet sig for, jeg talte med en så sent som i dag, at hun kunne ikke drømme om at være andet end selvstændig, men var udsat for sygdom på for eksempel en periode, men fordi hun var bange for, at der var en kunde, der ringede, mens hun var syg, så var hun nødt til at gå ned på 75% af sin dagpengesats. Og så siger hun, at hun arbejdede 25%, men det gjorde hun ikke. Hun arbejdede 0, fordi hun var syg. Men hun turde ikke andet, hvis der var en, der ringede, og hun så, eller nogen undersøgte hendes mail, og det lå en mail om noget, og hun havde svaret eller noget. Så der er selvstændig igen, som vi siger et lille sten. Og så en sidste lille problemstilling, som man i hvert fald også kan overveje, det er jo, at det er blevet sådan, at vi må gerne gå på pension, når vi bliver 70, altså sent som muligt. Men i dagpengesystemet, der er det kun dækket til du er 65. Og det gør faktisk, at nogle af de ældre, der egentlig gerne vil arbejde videre, faktisk er i beskæftigelse. Hvis de pludselig bliver fyret eller opsagt, så bliver de bedt om at gå på pension. Men de siger, nej, jeg er på dagpenge, for jeg er ikke færdig nu, jeg skal da nok finde et nyt job. Men der er det så alderen, der gør det. Der synes jeg, at alderen i forhold til dagpengelov må være den samme, der er i forhold til ansættelse. Det skal hænge om. Du må da gerne arbejde, så du går på pension nu. Ikke lige så mange timer, så bliver det jo modregnet i din ydelse. Og dagpengesatsen er lidt højere end pensionssatsen er, så du går ned i indsigt, før du havde beregnet, at du ville det, hvis du havde regnet med at skulle arbejde til du 70. Så, men vi har været fint omkring. Har I nogle kommentarer med jer her til sidst? Nej? Jeg kan også sige, at hvis jeg også vil sige, at det har været en fornøjelse at være her og møde jer og høre
høre fra jer. Og det, jeg tager nogle ting med, som jeg vil tænke over. Så tak for invitationen, Vibeke. Velbekomme. Jeg er glad for at komme. Velbekomme. Jeg er rigtig glad for, at I alle sammen er kommet, og I har bidraget. Jeg er glad for, at I også kom med spørgsmål over fra den store tilhørflok derovre. Og jeg håber, at dem, der har fulgt med derhjemme, også har fået en hel masse ud af det, og at alle er selvfølgelig velkommen til at komme med spørgsmål til både Sean og jeg efterfølgende. Ja. Og til Jesper for den sags skyld. Ja, Vi står gerne til rådighed. Så tusind tak. Nok ikke slukke for den der. Tusind tak for i aften. Ja, Tak. tak.